Peter kunne køre med modeltog og tælle til 10. Hvor svært kunne det her være? Kunne du lige gentage det? Hvad sagde han? Nummer 7, nummer 8. Var der nogen, der fik fat i det? Jeg fattede ikke et suk, men jeg stoler på ham. Godt gået, stationsforstander. Nu er rækkefølgen rigtig. Stationsforstander. Rækkefølgen er ligesom røget igen. Stationsforstander, du sagde bakgear, gjorde du ikke? Rigtige tog var endnu nemmere end modeltog for en kvikke-abe. Det eneste, han skulle gøre, var at rykke tog nummer 5 helt op foran. Peter var en fremragende stationsforstander. 5'eren blev kørt i position, efterfulgt af 8, 7, 9, 6... Og så 6, 7, 9, 8 og 5. Og så 7, 5, 6, 8, 9. 6, 9, 7, 5, 8. 5, 6, 8, 9, 7. 7, 5, 6, 8, 9. 5, 6, 8, 9, 7. 8, 7, 9, 5, 6. 5, 6, 5, 7. 5, 6, 8, 9. Og så 356. Er det bare mig, eller lød det der som en abe? Det var ikke som hans modeltog længere. Peter havde brug for hjælp. Flint stod lige nede foran og sammenlignede sandwich, og vidste ikke, at en lille abe havde brug for ham. Peter vidste ikke, hvorfor den alarmklokke ikke ringede. Se, hvis de hele sandwich er lige store, er halvdelen af det også, ikke? Tak, fordi du holdt skansen, Peter. Jeg tager over herfra. Det var den vildeste togtur, det der. Du skulle have set det, Peter. Peter ville stadig gerne være stationsforstander, men kun hjemme hos sig selv, hvor han kunne spise en sandwich i et stykke. Det giver ikke andet end problemer at skære en sandwich midt over.
Peter kunne ikke huske, at han nogensinde havde set manden med den gule hat se sådan her ud. Han var normalt stille og rolig og havde en gul hat på. Der kommer han. Hej. Godmorgen, kom indenfor. Den er klar som lovet. Det var det værd at skulle undvære den i 3 lange dage. Jeg vil hellere bære den selv, Peter. Skal du ikke have din hat på? Nej, jeg vil have, at den skal være helt perfekt til i aften. Vi skal til åbningen af den nye kuppel på planetariet. Tak. Lad os skynde os hjem, før der sker noget med min perfekte, rene hat. Vi klarede det i god behold. Okay, Peter. Når jeg kommer tilbage, så tager vi direkte i planetariet. Så går du i bad. Der kommer fotografer, så jeg vil have, at du skal se ren og blød ud. Peter ville tage et bad, som han havde fået besked på. Det var virkelig en perfekt hat. Hvem ville ikke gerne lige prøve den? Peter ville så gerne have kompas til at se ham med den gule hat. Det ville kun tage et øjeblik. Peter så hatten flyve den her vej, men den forsvandt. Så var hatten hjemme igen og stadig perfekt. Næsten da. Peter fjernede den lille stumgren så forsigtigt, som en kirurg, der opererede på en gul hat, kunne gøre det. Okay, der var kun en lille bitte tråd at se. Ikke noget problem. Måske skulle han trække lidt hårdere. Eller måske skulle den klippes af. Peter havde bare lige glemt, at sidste gang han brugte sin saks, var da han skulle klippe sin sandwich med banan og jordbærmarmelade over. Det var kun en lille plet. Han skulle bare lige rense den. Den her stive børste fik grillen til at skinne som ny hver gang, og grillen blev mere snavset, end hatten var. Han havde måske skrubbet lidt for hårdt. Det hus, Peter Pedal boede i, var et meget ordentligt sted. Og sådan kunne Hundsen bedst lide det.
De er kommet for at rense dine tæpper. Folk kom. Og folk gik. Nogen tog elevatoren. Og nogen benyttede trapperne. Alt i Hundsens foyer var ordentligt og pænt. Eller næsten alt. Vi kan ikke gå op i lejligheden igen, før tæppet er tørt, Peter. Så du bliver her i foyeren, mens jeg klarer mine ærner. Okay? Okay. Og hvis du nu skulle blive sulten. Jeg er snart tilbage. Hundsen brød sig ikke om, at Peter spiste et nasset æble i foyeren. Peter nåede frem til, at det nok ville være bedre at spise sit æble et andet sted. Hundsen havde aldrig været gennem den dør før. Men han var temmelig sikker på, at det var imod reglerne at være herude. Hundsen troede ikke på, at Peter kunne komme ind den vej. Så han ville finde en bedre vej. Okay, kom så, folkens. I det mindste var der én ting, Hundsen vidste med sikkerhed. Hjem var den der vej. Eller måske ved den vej. Hundsen var ved at blive bekymret. Han kunne se for sig, hvilke forfærdelige ting den abe kunne lave i hans foyer. Da Hundsen endelig fandt sit hus, var det endnu værre, end han havde frygtet. Men da opdagede Hundsen, at det slet ikke var hans gade. Men det betød, at han ikke anede, hvor han var. Der kommer mere. Bliv hængende. Okay, venner, kom så. Det var Renkins silo. Floden havde båret dem tilbage igen. De var ikke faret vild. Så var det bare at stå af.
Det var et godt stykke vej at løbe. Men da de nåede til den silo, vidste de, at de ville være totalt faret vild. Det var den forkerte silo. De var faret endnu mere vild end de vildfarne kyllinger. Peter kunne ikke engang finde floden. Han kunne ikke genkende noget som helst. Men der var andestenen igen. Et landmærke. Peter fik en idé. De havde set den store andesten. Og hvad var de ellers kommet forbi på floden? De store træer. Båden. Og Rinkins silo. Solen gik ned bag Rinkins silo. Pludselig følte de sig ikke så faret vild. De løb ud til stenen. Men da de nåede derud, lignede den ikke den store andesten. Men da Peter gik rundt om den, opdagede han, at det var den store andesten. De store træer. De havde fundet det næste landmærke. Og der var båden. Endnu et landmærke. Hvis han fulgte floden hele vejen, ville han finde siloen. Med solen lige bagved. Men Peter blev klar over, at hvis han fulgte floden hele vejen rundt, ville det tage alt for lang tid. De kunne bare skyde genvej og følge solen. Det kunne ikke være nemmere. Okay, det ville være nemmere, hvis de havde kunnet se, hvad vej de gik. De skulle gå i retning af solen. Men hvordan skulle de finde den nu? Det var den vej. Kyllingerne kunne genkende de venlige abefødder. Vi finder aldrig de kyllinger i mørke. Peter? Sagde jeg ikke, at du skulle blive ved andehuset? Du har fulgt dem hjem. Du er en helteabe. Peter, hvordan gjorde du det? Efter at være faret vild ude på landet, er der så noget mere afslappende end at komme hjem til byen. Så du en tømmerflåde på floden? Bill har bygget den til os. Næste weekend tager vi en afslappende tur på floden. Lyder det ikke godt?